Alsvile Slotspark blev anlagt i 1780 i engelsk landskabelig havestil. Slottet blev bygget i 1782 af dronningens bygmester J.B. Gione og købt i år 1900 af Angelica Evans, kaldet grevinden af Bagsværd. Det nedbrændte i 1909, og ejendommen blev ikke genopbygget. Grevinden flyttede over i Portnerboligen, som stadig ligger i området, og tekstilgrosserer Carl Olsen købte i 1917 ruinen og en stor del af den omkringliggende jord. 10 år senere blev parken og slottet købt af Gladsaxe Kommune. I 1962 ville et stort flertal i kommunalbestyrelsen rive ruinen ned og erstatte den med et hotelbyggeri. Borgmester Erd Jakobsen og borgerne ville det anderledes. Ruinen blev reddet, og i 1973-76 blev ruinen delvis istandsat og fredet. Ved slotsruinen ser man nu både grevindens gravsten opsat, hentet på Frederiksberg Kirkegård, og mindestenen med mindeplader over de ildsjæle, der reddede ruinen fra nedrivning.